Nå, Anne Dorte. Jeg har en god nyhed. Der er oksefest. Hvornår? Det bliver den 1. oktober. Det bliver pissehyggeligt. Ja. Ja. Vi starter faktisk allerede om fredagen. Okay. Før den 1. oktober. Hvad? Vand- og diskoland for børn 2. til 7. klasse. Pissegodt. Det koster en skilling, men så er det også med slikbus. Og med... Det er ikke meget. Nej, det er okay. Og så næste dag, lørdag, 09.00 på Danhostel. Der får vi morgenmad. Vi byder byen på morgenmad i samarbejde med Superbrusen. Og kaffe. Og kaffe. Og så får vi besøg af regionsrådsformanden Stephanie Lose. Fedt. Hold op. Yep. Fed. Hun er sød. Hun er ung. 34, tror jeg. Hun tager hendes mand med og 2 små børn, og så skal vi høre lidt om deres arbejde. Og så kl. 10, så er der det her for børn. Sjov og leg og sammen med miniklubben over i halv 1 og halv 2. Og der bliver gang i den fuld fart frem. For alle børn, der har lyst, og der er også lidt for de små ansigtsmaling og sådan lidt. Hvad skal der ske? Jamen, de skal hygge sig, springecenter og alt muligt. Sport at vente med. Ja, Blomsuk Sport er venter med, ja. Det bliver skide hyggeligt. Og så skal I høre, kl. 12, hvis man er i god form, så er der Blomsuk Forest Run. Og hvis man, Og det er jeg. prøv at høre her. Og det er jeg. Hvis man er i rigtig god form, så kan man bare lade være med at deltage. Så kan man tage over på Danhostel kl. 12 og høre traditionen tro. Og det er et godt, gammelt jazzorkester, og det er faktisk en tribute til Uffe Larsen, som har gjort rigtig meget for musikken her i Oksbøl. Det bliver godt. Bakskuld, kold øl, Jeg elsker bakstue. Hakkebøf. hakkebøf, hvis man gerne vil have det. Det bliver rigtig godt. Og så er det så at kl. 1, så genoplever vi den biograf, der jo engang var i Oksbøl. Den er her ikke mere, men nu leger vi, at den er her igen. Og så kan man komme og sætte sig og få noget popcorn og en sodavand og hygge sig lidt, og så se en god film. Fedt. Og så kan man lige slappe lidt af, inden man skal i hallen til et brag af en fest. Oksefesten Sådan. 2016. God mad fra Claus Mad ud af huset. Og så starter vi med Johnny Madsen Jam. Og jeg har hørt dem inde på nettet. Jeg synes faktisk, det lyder meget fedt. De er hammerfede. Ja, det er cool. Det bliver godt. Og så fyrer de op under den, så det går sådan op lidt i tempo der hen mod aften. Og så kommer Not Big Bot Band, der tager over. Og så bliver der altså virkelig fest. Jeg tror, de er 18 mand på scenen. Fuld trut. Fuld trut. Der er bare trut. Det bliver en god weekend, og jeg vil bare lige sige, hvem er det så, der har sørget for, at den weekend den kommer til at ske. Det er de mennesker, der er her. Anne Dorte går lige der, Anne Katrine går lige bagved der. Og så har vi Mette, og vi har Gitte. Om bagved der gemmer Johansa, og Bent, og Mosgaard, og Ravnholdt. Så giv en hånd til dem. Det er derfor, det sker 1. oktober. Hygge.